Har du været glad i Oser? Vi har fået resultat for Emily Greve Sommerset og Pige. Stildommerne gav karaktererne 8,25, og da Emily red en fejlfri runde her i finalen, men havde 1,5 fejl med sig fra tidligere, slutter hun med et resultat, der hedder 6,25. På banen der har vi nu start nummer 6, Sarah Diven Fridbjerg Pontiac. Vi er med start nummer 7, Rebecca Asendal og Irantis om at holde klar. Men nu er det altså lige Sarah, det drejer sig om. Hun har 1,5 fejl med sig fra tidligere gennemridninger. Hun er 15 år gammel og rider på en 7 år gammel pony. Det bedste resultat er førsteplads i LA 2 stjerner. Træner det er Thomas Sandgaard og Peter Mærk. Og hun har ambition om at blive V-rytter og få en masse gode ture på hendes pony. Sponsorerne, det er mor og far. Sådan.